Det er mig. Jeg hedder Lotte. Jeg er så sur, fordi Tanja, min bedste veninde, er rejst på ferie. Det er min storebror Øfe. Han tænker kun på at spille fodbold, og jeg må aldrig være med. Her er min mor. Hun arbejder på et kontor hos en, som hedder Mikkelsen. Han råber og skriger dagen lang. Ham her, det er min far. Han har en pølsevogn og en bilforretning. Han arbejder altid, for han elsker at tjene penge. En dag jeg var i bad, begyndte min navle at vokse, og når jeg trykker på den, bliver jeg usynlig. Efter den dag er Øffe blevet så flink, for nu har vi en hemmelighed sammen. Jeg har en idé, sagde Øffe. Vi skal over til Mads. På vejen derover forskrækkede jeg 2 gamle damer. De havde aldrig før set en, der kunne blive usynlig. Mads blev sendt ud efter publikum, for Øffe skulle lave et trylleshow. Jeg skulle være den svævende appelsin, der talte arabisk, og det var ret skæg. Folk var helt vilde, men Øffe var bare sur og sagde, du ødelægger hele mit show. Det synes jeg ikke, han kunne være bekendt. Så gav han mig bare 2 kroner. Pille ud og sætte nogle flere stole op, sagde han. Så blev jeg sur. Vi begyndte på et nyt show. Nede i haven sad Tine. Hende er Øffe helt vild med, det ved jeg. Så jeg drillede ham med og kastede appelsinen i hovedet på ham. Alle grinede af ham. Det er han rigtig godt af. Han kunne bare opføre sig ordentligt. Hvor mange penge var der? Skal du slet ikke blande dig i. Du får nemlig ikke 1 krone. Hvad for noget? Du lovede mig halvdelen. Du får ikke 1 krone. Du sagde jo på Amager. Ikke når jeg er så tarvelig. Lotte! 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 Dag, Øffe. Hej. Kommer du over for Mads? Ja. Har I leget? Er Mads derhjemme? Ja. Hej. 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 Au! Han næv mig! Hvad bilder du dig ind, Øffe? Skal det være morsomt? Vil du være så venlig at sige undskyld til min kone? Kan du så sige undskyld? Undskyld. Kom så. Nej! Nej. Nu kan det være nok, din frække unge. Skal du have en flad? Jamen, jeg har ikke gjort noget. Skal du ovenikøbet være fræk, din lille beskidte? Så, Christian. Det må I meget undskylde. Det var kun for sjov. Var du ikke lidt for? Nej, for... Jeg vil slet ikke diskutere det. Kom så med de penge. Gud vil jeg da ej. Kom så med de penge. Se jo lige, hvad du har gjort, din snotteab. Du skal komme med de penge. Jeg har ikke engang 150 kroner. Må jeg se? Næ. Mads skal også have nogen. Mads,
Hvorfor det? For det var hans hus, og det var ham, der hjalp dig, så er du bare så tarvelig. Driller ham da ikke ligesom de andre? Jo, du skriger op og er helt tosset. Det er Mads, der er ligeglad med. Nej, for jeg så selv, om blev ked af det. Jeg gider ikke at se en unge i huset mere. Tror du ikke lige, at han nævnte mig bag i? Lev dig. Ja, det gjorde han. Øve plejer det ikke at leve. Hej, mor. Hej, Lotte. Hej, mor. Nå, hvor har du været henne i dag? Hos Mads. Sammen med Øf. Øf, han er sød til at lege med dig, synes du ikke? Jo. Hvad vil du? Har du nu fundet på en ny historie? Hej, Øffe. Her. Hvad er det? Dem skal du have. Hvorfor havde du ikke Øf med hjem? Han skulle lige over og snakke med Mads. Sig mig, hvad har I lavet? Hvor kommer de penge fra? Det må jeg have tænkt. Tjent. Hvordan tjent? Jeg har altså hjulpet Øffe med at lave et trylleshow. Og nu op med det pjat. Hvor kommer de fra? Øffe, sig mig lige, hvor har Lotte alle de penge fra? Svar mig så! Vi har tryllet. Det får man da ikke penge for. Der var tilskud. Hvordan det? Nogen, der kiggede på. Du vil da ikke bilde mig ind, at folk har betalt så mange penge, bare for at se på jer to trylle. Så svar mig dog! Hvad har du nu rådet dig ind i? Jeg har ikke gjort noget forkert. Du kan lige så godt sige det med det samme. Jamen, det er rigtigt.
nødt til at gå efter eterne. Jeg gider ikke lave fuld. Nå, 3 etter. Ja. Så dejligt. Ja. Jeg tager 4. Nej, nu skal du altså ikke få hjælp til. Nej. Nej. Har jeg flere slag? Nixon. Væksen. Du skal tage 5'er. Ja, absolut. Hej, far. Nej. Hej, Jørgen. Nej. Regner det? Jeg tror det. Nej, lovgivningen... Tag dog den hat af, Jørgen. overhovedet kunne komme på tale, er jo ikke lavet på et tidspunkt, hvor de nye teknikker fandtes. Så det har lovgivningen jo ikke kunnet tage højde for. Men på Landbohøjskolen i København har læge- og veterinærforsker Birte Avery været med til at udvikle et antistof, som kan frasortere hanfostre hos svin, før de bliver født. Skru lidt ned for lyden. Altså, jeg vil gerne høre, hvad der sker ude i verden. Lad nu, far. Og lægger dem i et bad med antistoffet. Fostrene er på dette tidspunkt 6 dage gamle. DF for 26 år siden kom til kvartfinalen. Vi kan til slut Mor, tilføje, at det er andet din danske hold, tur. nemlig Anderlecht fra Belgien, Mor, også det er er gået din videre ved at slå tur. sidste mesterhold støjer Bukarest ud. Vi tabte godt nok 1-0 på udebane, men havde en 3-0 sejr i baghold. Så siger vi, det var Øf, der vandt, ikke? Vi er ikke færdige. Så siger vi, du bliver nummer 2. Det går jeg altså ikke med til. Hold nu op, Lotte. Mor vil gerne tage fjernsyn, ikke? I øjeblikket en dreng derhjemme, og ham er jeg virkelig godt tilfreds med, så hvis alle drenge bliver ligesom ham, så tror jeg godt, jeg vil vælge en dreng mere. Du vil vælge, hvis du kunne. Samle op! Jørgen, sig da noget til hende. Hun bliver god igen. Men jeg kan også fortælle dig, det kan heller ikke lade sig helt gøre endnu, og i hvert fald ikke. I er bare så snottavlige. Denne so fødte for 3 uger siden 8 små grise. 5 hanner og 3 hunder. Efter 12 timer i et varmeskab har antistoffet gjort sin virkning. Hanfostrenes vækst er gået i stå, og de kan let kendes i et mikroskop som mørke plamager, i modsætning til de sunde hunfostre. Hvad fanden var det? Mens hunfostrene enten kan fryses ned og gemmes til en senere lejlighed, eller lægges op i en række søer som denne, der så kun vil føde hundyr. Hvorfor er det en for... Er det ikke, fordi du gør det forkert, altså? De sagde, den var stensikker hver gang. Det er da umuligt. Fordi forholdet er det i husdyrbrug, at der fødes lige mange hanner og hunder. Det vil sige 50% af hver. Ja. Og det vil for svins vedkommende sige, at der fødes et stort antal ornegrise, og for kvægs vedkommende. Nu kan det satme være nok! Computerkontrol. Kan man ikke sådan uden videre. Ja, det betyder mange Jeg skal sgu penge. give dem computerkontrol. Hvem har det lige i hovedet igen, skulle de? Ja, det tror jeg, man kan være ret sikker på. Ganske vist er der jo endnu ikke født så mange dyr efter den her metode. Hvad fanden er der med det fjernsyn? Så lad mig prøve. Man kan ikke garantere, Der kan du se. at ikke i 5. generation Det var ikke så svært, vel? svinebesætning vil opstå nogle skader. Det kan man ikke. Ikke før man har haft dyr, der har levet. Det bevæger sig. Sætter lovgivningen... Fjernsynet drejer rundt. Jeg kan simpelthen ikke tage mere. Det er mine nerver. Er det dig, der har pillet med fjernsynet?
Så, Gudrun, tag det nu roligt. Tag det nu roligt. Jamen, der er ikke noget at være ked af. Jeg får en tid hos forhandlerne. Jamen, tag det nu roligt. Det er ikke noget problem, altså. Jeg kan love dig for... Nej! Se nu, Tag det nu. Tag det roligt. Det er måske bare en anden kanal eller sådan noget, ikke? Det kan godt være, det er ikke noget, der... Nej, altså. Hvad med, vi alle sammen spillede ja til? Jo, jeg tror, det er en god idé. Ikke nogen, hva'? Lidt ja til, og så... Lotte! Vi spiller videre! Jeg kommer nu! Se, jeg tager den der. Nej, det hedder mig ikke. Jeg slår bare 2 par 5. Hvad siger du så? Nå, så. Skal jeg også lave fuldt hus? No problems. 2 par. Og det bedste endda. 3 etterne. Nu er ikke noget med hjælp. Nå. Tal ordentligt, det er din bror, ikke? Ja, det er Henning. 4 etter, det var flot nok. Ja, det har jeg. Far, det er din tur. Så er det roligt. Ja, det var ikke Far, det er din tur. Jeg skal lige sige, hvis jeg snakker med kunderne, jeg skal sælge de biler, ikke? Lotte, så lad mig. Så tager jeg Jørgens væk. Skal du slet ikke have dit godnatkys, Lotte? Jeg har ondt i maven. Har du spist noget, du ikke kunne tåle i dag? Lad mig lige se maven. Nej, jeg har bare ondt i maven. Det går nok over til morgen, ikke? Godnat, skat. Godnat. Det er bare stærkt gjort, Lotte. Er det sjovt at være mor på arbejde? Lotte har ondt i maven i går, ikke også, Lotte? Der svæver så mange ting rundt i luften, man ved aldrig, hvornår man får en bacille galt i halsen. Og jam, så ligger man der. Mor, må jeg gerne gå ind ved siden af? Der er mange flere sjove ting. Nej, det går altså ikke, Lotte. Det kan da ikke ske noget ved. Han kommer først om et par timer. Men alligevel. Så skidt. Men du må love ikke at pille med nogle af tingene derinde, ikke? Ja, jeg piller ikke. Ja, så er der friske forsyninger. Det er også svært at sidde stille så længe, når man er så lille. De skal have lov til at røre sig, ikke?
hvis vi nu holdt op alle tre på samme tid, ikke? Så ville det jo være meget nemmere ligesom at med gennemføre. at ryge, det kan ikke lade sig gøre. Jo, det kan tro. Jeg vil ikke give afkald på mine små brune pinde her. Men hvis vi lavede en kasse, hvor vi ligesom lagde penge, når vi... Det er meget god, men det kan ikke lade sig gøre. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke holde op. Det er da et spørgsmål om... Typisk! Bare man er væk i 5 minutter, så står den på kaffe, cigaretter og vinerbasser. Op! Henningsen, jeg vil gerne have de nye kontrakter ind til underskrift. Nu! Hvad pokker laver du i min stol? Gud. Lotte. Kan du så se at komme ud? Henningsen, du har måske en forklaring på, hvorfor dette barn opholder sig inde på mit kontor, hva'? For ikke at sige i min stol. Jamen, jeg vil altså ikke finde mig i det, Henningsen. Bare man er væk i 2 minutter, så forvandles et kontor til en børnehave. Henningsen, er du ikke klar over, at de ting, vi forhandler her i firmaet, det er fine ting, Henningsen. Det er ikke legetøj for et 7-års barn. Altså, hun var syg i går, ikke? Syg? Ja, typisk. Børn nu om dagen er nogle værre svæklinger af de. Altid kræver de en, altid er de syge. Børn er en skidt forretning, Henningsen. En rigtig skidt forretning. Det kan godt være, men hende her, hun er altså syg. Ja. Det er godt med dig. Du får nøjagtigt 2 minutter. Så er der indført børnefri zone her på kontoret. Ja, så må du altså ud til far i pølsevognen, Lotte. Hvis du ser en svømmende kop, skal du ikke blive bange.